Luca? Kan du hviske? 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 Nej. Langsommere. Eller langsommere. Kan du hviske? Kan du hviske? Dygtig. Dygtig. Hov, tabte du den? Har du fundet den? Fandt du den? Så. Luca? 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 Hey. Hallo? Hvor fanden? Kan du hviske? Kan du hviske? Dygtig. Kan du hviske? Kan du hviske? Kan du hviske? Kan du hviske? Kom så. Det var ikke helt rigtigt. Kan du hviske? Dygtig! Kæft, hvor er du sød. Kan du hviske? Dygtig. Og igen. Kan du hviske? Nej, det er tarveligt. Kan du hviske? Kom, skat. Kan du hviske? Nej, sgu da. Kan du hviske? Kom. Kan du hviske? Nej, så halser du jo. Det gælder ikke. Kan du hviske? Kan du hviske? Kan du hviske? Kom så. Kan du hviske? Ja, kom. Kan du hviske? Dygtig. Kan du hviske? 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 Kom. Kan du hviske? Hviske. Hviske. Dygtig. Kan du hviske?